En lille loverboy herovre. Jo, som tror jeg ikke. Ja. Og ved du hvad? Og en kæreste. Okay, ja. Hvad ser du ud? Velkommen til den her video. Vi står i lufthavn lige nu. Det går fuld flyver fra start, skulle jeg lige så sige. Der er fart på her. Vi er på vej til Berlin. Vi skal til Fashion Week med About You. Inviteret event. Og vi skal ind og se Adidas showet. Vi skal til at flyve her lige inden så længe. Skal ikke lige... Kan man høre mig overhovedet med den her på? Jeg ved ikke, om man kan høre en. Er det bedre, sådan er det bedre. Så vi jer med på den her sindssyge tur. Den her weekend, det her, den bliver vanvittig. Husk at like, husk subscribe. Men i hvert fald, vi skal til at flyve lige om lidt. Så lad os bare komme afsted. Det må sgu da være forkert. Er det ikke Sweden? Er det ikke Sweden, vi har? Er det ikke Sweden, eller hvad? Vi er simpelthen ankommet til Berlin. Vi er lige tjekket ind på hotellet her, og der blev lovet boblebad, champagne og nøgne damer. Men det eneste, jeg kan se lige nu, det er en nøgne dame. Hun er herude. Der var ikke nogen. Jo, så putter man noget ind der. Den virker sgu da ikke rigtigt, den her. Ej, hold nu lige kæft. Ja, det er rigtigt. Det er ghettoen. Altså, det... Ja, vi bor lige i ghettoen. Så det... Ej, hvor lækker. Vi skal i hvert fald bare lige smide vores ting, og så tænker jeg, at vi skal ud og finde noget at spise, og måske i byen senere, det finder vi ud af. Yeah, these niggas all square like Irvin. Yeah, we grew up in the hood, no suburbans. If I say I need my money, then it's urgent. Yeah, yeah, they want me to quit. Yeah, they want me. Fuck, en brutal ringetone også. Altså, hvad fuck, den er jo vanvittig, den der ringetone. Den står bare ikke. Den er nødesløs. Den går bare mok. Den er fuldstændig glad. Det er kæft, mand. Hvad er det for en sindssyg ringetone? Vi mødte en masse søde mennesker i går, vi var i byen ned. Men godmorgen. Vi skal op, vi skal have et bad, vi skal have mad. Har du egentlig for morgenen? Ikke en dråbe, du. Godmorgen, bror mand. Godmorgen og velkommen. Klokken er 8. Vi skal til Adidas show i dag. Vi er faktisk friske. Altså, vi fungerer bedst, når vi er lidt svært påvirket, ikke? Nej. Vi har lidt travlt. Vi skal have spise vores morgenmad her og drukke vores kaffe. Spise vores bananer. Så skal vi ind til Adidas show. Indtil længe sidst. Lyserød maske her, altså. Der er en eller anden, der har taget min maske eller sådan noget, altså. Men kan jeg den her på? Det er fashion, det her. Fashion lugter sved. Hold kæft med, alle stinker sved derinde. Åh, kan vi få en vand? Jeg ved ikke, om jeg skal have en drink. Altså, jeg er fucking stiv stadigvæk. Skål. Jeg har fundet en lille loverboy herovre. Som tør ikke. Rigtig sød kæreste. Ja. Og ved du hvad? Og en kæreste? Har du fået kæreste? Nej, ikke kæreste. Der er en rigtig sød fyr herovre, hun tør ikke. Sammen, nej, jeg tør ikke. Ja, de har skrevet sammen, men altså, hun tør ikke gå derovre. Det er akavet, det der. Hvorfor? Det er voldt akavet. Han kan ikke forstå, hvad vi siger alligevel. By the way, that's a very nice girl over there. Nu går Elias og går derovre. Ja, det er lidt presset det her faktisk, men vi drikker vand. Kom videre, eller hvad? Altså. Jamen, det er kraftigt med hver gang, der er en reflection. Så skal der tages billeder. Vi har lige fundet ud af noget. Det er præcis et år siden, at mig og Josefine lige står op. Tillykke. Tillykke. Det er præcis et år siden den 14. september. Det har vi lige fundet ud af nu, mens vi går her. Det er lidt nøjeren. Ja, nu går vi i Berlin sammen alle fire. Ja. Så, din dumme idiot! Så vi kommer hjem. Det er først dagen efter, og vi kommer altså hjem til nogle ordentlige mobbedrenge. Det er altså Fanta, der har sendt os nogle produkter her, så vi skal faktisk til at lave en kampagne. Ny kampagnevideo for Fanta. Vi må ikke sige for meget nu, ikke? Det er sindssygt spændende, så de har altså sendt os lidt produkter her. Lad os se, hvad vi har fået. Fanta Lemon også. Fanta er jo vores yndlingsdrik, så det kunne faktisk ikke være meget bedre. Tusind tak til Fanta. Super lækkert. Nu dør vi i hvert fald ikke af sådan en tørst. Nej. Ikke herinde for helvede. Oh shit. Nej, det kunne man fandme ikke, mand. Jeg synes lige, der skulle ske noget, som der ikke er nogen, der har prøvet før. Hvem fanden har prøvet at slå en paraply op ind i en bil? Det er aldrig sket før. Så den her video, det er... Godmorgen. Oh shit.
Godmorgen alle sammen. Klokken den er 7 om morgenen. Vi har været op siden klokken 6. Det er jo fuldstændig fantastisk, at vi er kommet op til den her tid. Det er jo faktisk første gang, siden vi gik i børnehave, at det er sket. Vi er på vej til Aalborg, og vi skal på nogle optagelser. Hold lige fat her. Jeg vidste ikke, den kunne drift, den her bil. Vi er på vej til Aalborg, vi skal på nogle optagelser, så tager vi altså til Aarhus i morgen lørdag. Vi er på vej op til færgen, og vi skal ind have 5 minutter. Vi er fucking travlt. Så det bliver pisse fedt, men i stedet for, at jeg sidder og forklarer... til studiet, og vi sidder lige og venter på, at der lige bliver sat noget GoPro op. Prøv lige at få et GoPro op i loftet her. Går det? Ej, jeg tror det går. Nok med garden tape, så... Du har ikke fået mikrofon på endnu. Nej, jeg har ikke fået mikrofon på endnu. Så vi lavede de første optagelser, vi har mødt dommerpanelet, som vi skal ind og lave madpakker til nu. Og vi har lige fået må jeg lige få et stykke slik her? Tak. Det er det fedeste ved at være på optagelse, så der er masser af slik. Vi har altså fået videre, at her på sættet, der er en, der hedder Stine, som kan trylle alt muligt mærkeligt frem. Man skal bare råbe efter hende. Ja. Hvad kan du tænke os? Jamen, Fadøl! Nej, der var den. Nej, det er løgn. Tak for det, Stine. Så kommer man fadøl. Så er der fadøl. Så optager vi. Det kunne ikke være bedre. Aalborg. Ej, lad os lige prøve at råbe for noget. Regnbueis! Hvis hun kommer med regnbueis nu, jeg tror, hvis hun kommer. Nej! Kom fandme med is. Ikke regnbueis, men det kan noget det her. Det er ej, perfekt. Så er der is og øl og optagelser. Ja, perfekt. Vi går i gang herover nu, så lad os bare gøre det. Så bare begynde at sidde og nippe lidt til de sager her. Og masser af frugt og grønt at vælge imellem, så... Det var bestemt noget, mand. Det var der. Og så kunne jeg mærke, at det blev min tur til at snakke. Frikvarteret! Kan jeg lige sætte en gang til? Ej, for det. Vi skal lige så, ja. That's a wrap! That's a wrap! That's a wrap! Bund. Ej, hvad mener du? Vi tager gerne mod en udfordring. Vi er jo YouTuber, ikke? Så kan han få lov til. Fuck, det var koldt, mand. Så sig nu farvel til kommunen. Nå, for fanden. Tak for i dag. Det var super hyggeligt. Tak. Vi ses. Hej. Husk at like og subscribe. Sådan, mand. Vi ses. Warm in the quick, yeah, they warm in the shit. Selvfølgelig lørdag. Det vil sige, at vi er fucking meget kras. Vi kommer til at putte fucking meget i. Ja, vi kommer til at putte alt for meget i. Jeg var i byen i går, jeg var forenegade. En hyggelig at hilse på alle jer, der kommer over til os. Det var sindssygt. Jeg elsker Aalborg, mand. Jylland, det kan sådan noget. Jylland, det kan bare alt. Jeg svører, alle de der københavner, som ikke har været uden for Københavns hovedstad. I går glip af noget, jeg svører ikke. Jeg er til Aarhus i dag. Træt af at høre. Hvad laver man overhovedet i Jylland? Nå ja, fordi hvis ikke der er en café latte 100 meter fra dig, hvad er der så tilbage at leve for? På klub, vi var inde for shots, vi er så fuck, hvad det gik af mærke. Jeg tror, vi finder et eller andet sted at slappe af nu. Så skal vi til Aarhus. Yeah, they warm in the shit. Du har altså muligheden for at møde Elias og jeg. Vi holder altså Danmarks største YouTube meetup i samarbejde med First Grade. Bare så lige et lille billede op af det her. Det foregår altså 2. og 3. oktober. Og der kommer altså rigtig, rigtig mange YouTubere. Der kommer blandt andet Nicky Topgaard, Spillian, Blames, Robin Samse, Gex, IQ Miller, BF's Lifestyle, Maxi, Rebecca, Lasse, Tidslig, Moller, Kasper Aaby. Nej, det er også vi driller ham lidt. Han er nødt til at blive sur på at kigge ham. Kæmpe respekt til Kasper Aaby. Glæder os sindssygt meget til at se ham igen. Der er altså link lige hernede, hvis du vil købe billetter til det her. Det koster ikke særlig meget. Håber I kommer for at se os. Vi glæder os sindssygt meget til at se rigtig, rigtig mange af jer derude i hvert fald. Klik på linket nede i beskrivelsen, så kan du altså læse direkte mere. Eller hop ind på firstrate.dk eller på deres Facebook-side. Der kan du altså også læse meget mere om det her. Det var altså alt for den her video her. Tusind tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og have det pisse godt, til vi ses.